sidder på et værtshus nær ved gammel strand. Brugt af hver en skilling, meget dygtig mand. Og Luigi, ja, nu skriver jeg igen. Kan du huske, at du var min søde ven? Hele ugen alene. Hvad skulle jeg mene? Hvem er, siger du? Hvem er lille smil, så det bliver gråvejr?